Take a light toy. Han arbejder på politistationen, ikke? Det er en pige. Hun sidder inde i politibilen herinde. Hun arbejder herinde, ikke? Politibilen, kan man sige det? Ja. Og hvad er det, vi har bygget her? Vi har fået sådan noget... altså, vi skal ud og fange tyven, ikke? Hvor har vi tyven henne? Kan du vise tyven? Han er her. Han fanger ham til politistationen. Der er ikke nogen, der kan fange mig, fordi jeg er tyven. Jeg skal fange ham. Nej. Du fanger ham. Ja. Jeg skal op alle vægtårn. Så er vi heroppe, ikke? Au. Au. Tyven falder ned. Op igen. Han arbejder på politistationen. Jeg arbejder også på politistationen. Jeg hjælper politiet, fordi de har nogle meget svage spaghettiarme. Så hjælper jeg, fordi jeg er nemlig Superman! Whee! Og jeg er simpelthen stærk fra fødslen. Og så har Spiderman han op i politistationen. Ja, jeg er også blevet ansat, fordi jeg kan kaste spindelvæv efter politiet, skulle jeg sige. Jeg skyder spindelvæv ud gennem, ud gennem min arme, og så rammer jeg simpelthen, hvis der er en tyv eller et eller andet, så kan jeg få fat i dem. Det løber rimelig stærkt, så er det godt. På lang afstand, så kan jeg lige lave, og så kan de simpelthen få lov til at smage, hvordan det er at være indviklet eller viklet ind i en masse spindelvæv. Hvor er politibilen henne? Hvor er politibilen? Kan du vise, hvad politibilen kan gøre? Tag politibilen. Prøv lige at trykke på politibilen. Så kan vi høre, hvad den siger. Kan du trykke? Hvad siger politibilen? Har den ikke noget musik? Han skal have sig baggrunden. Hvad siger politibilen? Kan du ikke vise det til, så vi kan høre det? Hvad siger politibilen? Du kan ikke slukke igen, vel? Vi skal filme det. Vi skal filme, hvad politiet siger. Ja. Okay. Det kan være, at vi en dag kommer til at høre, hvad... Hør du? Hvor er tyven henne? Hvor er tyven? Vi skal have fat i tyven. Hvad hun siger, hende der? Hun siger noget intelligent hele tiden. Ikke? Hun vil fange tyven. Ikke? Og tyven er inde i fængsel. Inde i fængsel. Inde i fængsel med politiet. Med tyven, sorry. Ja, altså ja, nogle gange så har vi svært ved at se, hvem er the good guys, og hvem er tyven? Hvem er de gode? Der er også en... Sifar, der er en skraldevogn! En skraldevogn, ja, det er rigtigt. Han arbejder for den her lastbil. Åh, lastbil, ja, det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Dyt. Lastbil, lastbil! Hvad med lukker mig i hul? Mm-hmm. Jamen, der kigger med tvivl. I
gerne ind til 20. Og jeg skulle åbne. Hvor er du 20? Nå, ved du, når 20 har været i fængsel i så lang tid, tror du ikke, han er sulten? Skal vi finde noget mad til 20 et sted? Ja. Yeah. Hvad skal 20 have spise? Han skal spise chokolade. Chokolade, det er da ikke særlig sundt. Chokolade er ikke sundt for 20. Tror du, han har det? Tror du, han får det godt af for chokoladetyven? Det er jo ikke særlig godt, vel? Skal han op og ride på dinosaur? Han skal sige ord. Han rider på dinosaur. Og skal han brænde? Skyder den ned eller andet? Det kan den ikke, vel? Sifor, den er gået i stykker. Den er gået i stykker, så skal vi reparere igen, ikke? Så skal lige have den dinosaur væk, ikke? Gå væk med den dinosaur. Det var med dinosaur, ikke? Så. Men nu har vi fanget tyven, ikke? Er det rigtigt? Det er rigtigt, ja. Han er en god til. Det er godt, vi har en der kan fange 20. Kan sige nu, det ikke går i stykker mere. Har du repareret? Skal vi lige mærke, om den er god nok her? Det er sgu godt. Ja. Så kan vi lige teste vejen igen. Hvordan kommer vi igennem der? Så åbner vi. Det er en pigevogn, ikke? Der sidder en pige derinde. Er det ikke rigtigt? Jo. Jeg skal stoppe. Skal den køre den vej op igen? Jeg skal køre vej med den her op og næse. Det er en pigepolitibil, den her. Vidste du det? Her står det, så får han op. Jeg skal lige kontrollere her. Der sidder en mand derinde. Hej, hvad laver du? Jeg er grænsevagt, den jeg er politimand. Jeg sørger for, at politiet kan komme den ene vej, og forbryderne kan komme den anden vej. Ja, vi har lige fanget tyven, og vi er så glade. Vi skal have party i aften, altså i fest, og vi skal klæde os ud som forbrydere, og så skal vi lege hjemmeleje. Det er simpelthen det, vi skal i aften. Og så skal vi drikke... Kasser! Nej, han var ikke på ud! Nej! Anna derinde! Hvad er det der? Sikkert Sifor! Ja, jeg kan godt se det. Det var så heldigt, hva'? Så er de alle sammen derinde. De kan ikke komme ud! Hjælp! Vi er for mange herinde! Tyven driller! Han tager vores ure, vores smykker, vores ringe. Han tager alting fra os. Vi bliver fuldstændig rubbet. Kan du sige, Tjukker? Kan du sige, at han har en god tid? Se, han kan ikke gå i den her. Hvem er det? Sige, den er lukket nu. Den er lukket, er du ikke? Han skal nøgle. Sige, den op er nu. Politistationen. Det er VTEC, der har lavet politistationen. Ja, ikke? Her er så cute her. Ej. Han skal blive så før. Ligesom prøv at tænke. Er der vand inde i? Han har ondt i maven. Har de alle sammen ondt i maven? Ved du hvad der er sket med dem her? De har alle sammen spist fængselsmad, og så får man ondt i maven. Hvad er det, jeg spiste? Det var sådan noget grødagtigt. Maven. Så skal de ligge og hvile sig. Superman har også ondt i maven.
Så ligger de og hviler sig. Han og mav. Ja. Tror du, de har det bedre til næste gang? Vi ses. Ja. Så se Fuffy, mor. Ja, vi ses, ikke? Hej, hej. Hej, hej. Tak, fordi du så min video. Du må meget gerne trykke abonner. Så bliver jeg rigtig glad.